Så i dag skal vi spille Counter-Strike, men det kommer til at blive en lille smule different. Fordi i stedet for, at jeg bestemmer, at jeg kommer at spille med kniv, eller AWP, eller whatever, så kommer jeg til at spørge modstanderholdet om, hvilket våben de vil have, jeg køber. De får lov til at vælge to våben, og de to våben må jeg så kun bruge resten af spillet. Og det lyder faktisk, som om der er et spil lige nu. Which two weapons am I only allowed to buy this game, har jeg altså spurgt dem om. DGL and Negev. Deagle and Negev. Got it. My guy. Aw, love you. Maya Veronica har basically startet en kærlighedshistorie. Vi har begge to trukket knive her, Maya Veronica. Men ingen af dem. What about me? Okay, hvor er jeg kommer til at være sød ved ham. AVP and Dual Beretta, okay? Jeg kommer til at være sød ved ham. Okay, så første runde, det er jo ligesom given. Det kan sige sig selv. Ah, man, skriver han. What? What? AVP og Dual Beretta, så er det super cool. Jeg ved ikke engang, hvad Negev det egentlig er. Er det den helt store? Det er ikke den helt, helt store, vel? God damn it, det er den dårlige af de store. Piss. Alright, men i det mindste så... One-tap deagle må jeg køre. What the fuck? Jeg ved ikke engang, hvem det var. Åh, oh, gud. It's gonna be a tough one, ladies and gentlemen. It's gonna be a tough one. Vi må håbe, vi kan samle lidt bedre våben op, fordi at vi kommer i hvert fald ikke til at kunne købe noget, vi kan bruge til ret meget. Wow, vores teammate går fuld apeshit her. Og der ligger AKs på jorden. Åh, oh, som min teammate, så går nok to. Der har vi Veronica. Og Veronica har købt Dual Berettas, præcis som vi aftalte. Og det var grunden til, at jeg vandt. Fordi Deagle har det med at slå Dual Berettas på afstand. Goddammit, Veronica, du. Åh, sikke en gutter, mand. Eller gutinde, eller hvad hun er. Og jeg håber, I vil like den her video. Den starter allerede helt klassisk. Bortset fra, at jeg er nødt til at købe den igennem nu. Åh, gud, det ved jeg ikke, hvor smukt det her bliver. Men bare rolig. Back at you, Veronica. I bought Deagle. What? Hvorfor skrev du det? Du købte... Nå, den her runde. Veronica er kommet til at købe Deagle den her runde. Ah, så Veronica snyder. Jeg gør det ikke. Jeg har simpelthen købt præcis, hvad du har bedt mig om at købe. Og jeg kommer til at... Kæft, jeg bevæger mig langsomt med den her... Kæft, mand. Det er som at gå med en kæmpe stor stålkano i hænderne. Det er altså hårdt at slippe det her lort efter sig. Here we go, here we go, here we go. Altså, overvej, hvis jeg møder nogen. Altså, med en vis distance. Jeg kan jo ikke ramme noget som helst med den her på afstand. Fy for helvede, mand. For eksempel, jeg mødte en der... Åh! Oh! Chuck. Men tak for AK'en, by the way. Det var sødt af dig. Men hold nu kæft, mand. Oh my god! Det var bonkers, det der. Hvad fanden var det? Det ved jeg ikke engang, hvad det var, det der. Men det var godkendt. What? Kæft, det var en fresh reaktion, jeg havde der. Jeg tror endda, han havde bomben. Jeg kommer helt sikkert bare op og dør her. Eller hvad? Havde han ikke bomben? Hvem er godkendt det der? Okay, så der er nogen ude på... der er nemlig bomben. Det var en vanvittig reaktion, den der. Så, pretty cool. Negev fik et enkelt kill med den, og nu er den altså allerede opgraderet. Fordi at my slain enemies... Okay. Jeg prøvede. Alright, lad os soften dem op. Vi kaster noget brand derude, bare hvis det skulle komme. Det er dumt, jeg kaster brand, for jeg har to... Eller jeg har en med shotgun, og en med den anden der bare stormer ud. Så den brandgranat, den vil bare have været spildt for sindssygt. Ej, okay, jeg kan slet ikke komme over, hvor langsom man er med den her gun her. Fy for helvede, mand. Det føles som om, at der er en magnet på ryggen af en, og man bare sådan bliver suget tilbage. Satans, det var mit kill, det der, det du godt klar over. Hvor er han? Jeg kan ikke se noget, når han var bag ved mig. Okay, nu er money begyndt at være en lille smule tight. Det er ret lige, det er 2-2. Der kommer en flash her, jeg prøver bare at kaste et eller andet tilbage her. Se om jeg kan gøre et eller andet. Der kommer brandgranaten og rammer forhåbentlig et eller andet dernede. Eller hvad? Jeg er ret sikker på, at de er inde her. Okay, og de har store våben. Det var en AK. Wow, wow. Nej, det var så tæt på en skalle. Svær, jeg havde skalperet ham totalt. Mohican style der. Det var så tæt på hans fede ansigt. Lige ved siden af. 100% samme strategi. Altså, nu har de taget en runde, og jeg tror, de gør præcis det samme. Ja, der kommer 2700 flashes her. Jeg prøver at lave en brand. Ja, jeg tror faktisk, at vi stoppede dem en lille smule derhen, hvilket er super duper nice. Nemlig, hold da op, de får brugt nogle flashes her. Men jeg fik stoppet dem med brandgranaten. Nu må vi se, om de rent faktisk pusher ind, eller... Min mate her har også kun pistol, så det er lidt nøjeren. Det der, det var måske det værste, jeg nogensinde har været en del af. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre, men... wow. Okay, jeg burde bare logge ud, faktisk, fordi det der... Oh my goodness. Okay, de kommer på stykker her.
Har vi en bag ved dem, eller hvad? Er det min mate, der bare flækker op? Hvad sker der her? Jeg prøver lige at push ind her. No, han er død. Okay, hvad? Bomben ligger her. Okay, mit hold har bare skabt en masse grav herover. Hvad havde ham den anden? Don't mind if I do. Lækkert! Så er vi ligesom i gang. Oh, Anton går amok. Der er nogen nede ved min hoveddør. Var det Veronica? Yep. Veronica, som kun køber AVP og Berettas. Veronica følger spillets regler. Jeg kan lide det. Bruh. I picked that one up, by the way. Veronica. Vi bliver nødt til lige at kommunikere her og sige, at det er altså ikke, jeg snyder altså ikke ved at samle den der MP4 op. Kolken der, det var altså bare en, jeg samlede op. Alright, så hvad siger vi? Vi er to i livet, der er en tilbage. Bomben, den sidder herover. Så hvad sker der nu? Ikke andet end min hold flækker. Okay, så jeg okay, jeg skal lige passe på alle de der flashes, der... Ja, nemlig. Ja, okay. Jeg tror også, jeg passer lidt på dernede fra. Men for helvede, der er godt nok røg og flashes og det ene og det andet overalt. Hvor fanden skal jeg positionere mig? Måske skal jeg faktisk holde døren her. Det tror jeg faktisk ikke vil være helt dumt. Det kunne godt være lidt sneaky, især fordi de andre områder bare sådan er... Okay, de kommer under her. Min mate fik en. Præcis. Tålmodighed, ikke? Lige snart de begynder at skyde det ene sted, så ser de deres snit til at komme ud og hjælpe det andet sted. Og lige pludselig så er der bare ketchup sauce over det hele. Vi udnytter det, ikke? Vi holder faktisk alle vores punkter her, hvilket er ret beast. Brad, never mind. Ah, what the fuck? Jeg tror, hvad? Vi holdt ingen af vores punkter. Hvad? Det der, det er den mest misrullede runde, jeg nogensinde har været en del af. Hvad? Hvor sigtede min mates hen? Okay, jeg ved, jeg havde en, der sigtede derhen, ikke også? Men hvad fanden, var der ikke en eneste, der kiggede bag os? Jeg troede sgu da også, der var nogen hen ved B. Vi har en, der diffuser. Vi havde en, der diffuser. Okay, så den her runde, den smider vi. Here we are again. Tilbage med The Negev. Goddammit, goddammit. Så, good luck til mig. Okay. Jeg har ingen idé, om de kommer her, men jeg tager i hvert fald imod dem, hvis de gør. Det er B. Jeg tror helt sikkert, det er B, det her. Jeg tror, det er en B'er. Hold nu kæft, mand. Han? Var det heroppe, måske? Veronica har købt en AK. Ej, det er ikke sikkert. Det kan også være, at Veronica har samlet en AK op. Det kan også være, det sådan, det hænger sammen. Men Veronica... Jeg fik Veronica igennem muren med Negev spray. Bare det alene kræver et eller andet reward. Reward, award, medalje, certifikat, et eller andet. Jeg spray and prayed Veronica igennem muren med en Negev. Lige inden jeg døde. Veronica havde dog en AK, det er lidt sus. Men det kan selvfølgelig også være det ene, Veronica har samlet op. Hvordan går det egentlig med Veronica? Hun ligger nummer 3, 5, 5. Jeg ligger nummer 3 også, og er 6, 6. Så vi ligger meget lige. Ah, hun har flere point, jeg har. Nej, det passer ikke. Jo, hun har et point mere. Alright. Jeg tror, jeg tager en runde bare med Deagle og sparer lidt her. Køber selvfølgelig nades, bare fordi det er altid en god kilde til noget damage. Jeg tror, jeg tager en runde, hvor jeg sparer, mens ender det med efter Kevlar og granater, så har jeg 250 tilbage. Men det vil samtidig sige, at hvis jeg havde købt en Negev, så havde jeg nærmest ingenting haft. Så havde jeg ikke råd til det ene og det andet. Stormer I, fordi så vil jeg ikke kaste nades. Det gør I. I har shotguns. Okay. Det er B. Det er B. Rigtig lort det her. Men venter de den der vej op. En AUG. Lækkert. Bumpen er nede heroppe. Kan prøve lige på et eller andet her. Veronica dræbte en med AVP. Det er lovligt. Det der, det var virkelig, virkelig nederen. Der er en oven på mig her. Nej, det var ellers lækkert, men så kommer Veronica lige nøjagtigt med AVP'en. Altså, det eneste positive, der er ved, at vi har bedt Veronica om at rocke AVP'en der, så har vi altid en, vi kan pille AVP'en fra. Vi skal så bare lige have dræbt Veronica først, og lige nu, der er de noget kun foran. Så, altså, Negev'en, jeg stoler ikke på den, men lad os prøve den. Og så en brandgranat, og så er vi på $0. Lad os prøve den. Jeg går B den her gang.
Jeg går bedt den her gang. Prøv at gøre noget andet. Prøv at switch det lidt op. Måske også prøv at tage røven lidt på dem. Prøv at stille mig et eller andet random sted, hvor de ikke regner med det. Se om vi kan få nogle kills. Sniger mig her. Let's go. Kan jeg høre steps? Det kan jeg. Der er masser af steps her. Hold da op, der er steps her. Det her, det er OP det her. Det er det storartet. Kom nu, kick. Var der en? Ja, der var en til. Okay. Pikkede han bare web op, han har ikke taget bomben med. Okay. Altså, og jeg har folk derovre, så jeg skal bare holde bomben. Jeg skal bare holde bomben, og så er det GG. Men mindre han løber rundt om og kommer op i huset til venstre her, ikke? Hvis han løber rundt om... Det skal jeg nok lige være opmærksom på. Han kunne sagtens komme rundt i huset her. Og han kommer sgu her, eller hvad? Ja, det gør han. And there we go. Jeg vil gerne takke Veronica for at give mig AVP'en, fordi nu er jeg fløjet op på førstepladsen. Og storartet. Hvad er jeres favoritvåben? Lad mig vide det i kommentarerne. Men det er AVP'en. Altså, der er intet over. AVP'en er bare... Selv helt tilbage til de gamle Quake, der var der noget, der hed en Railgun, som også dræbte folk med et skud. Og også altid min favorit. Svær at ramme med, men den største reward mulig, hvis man ramte med den, som bare var et kill med det samme. One shot, one kill. Så... Har de tænkt sig... Wow! Jeg kan godt nok være ude i noget rigtig lort her, mand. Jeg kan slet ikke... Oh shit! Jeg... er lidt bakket ind i et hjørne her. I det mindste tog jeg en med i faldet. Jeg tog en med i faldet, og det er ærligt talt det vigtigste. Veronica her med AK'en. Alright, så nu mister jeg min kære AVP. Lækkert. Okay, I er 2-1. Okay, I er 1-1. Okay. Så check side. Hurtigt. Du kan pille ham, hvis du går ud nu. Har han ikke plantet endnu? Hvad fanden laver han? Ej, okay. Det er... ærgerligt. Det er, hvad jeg vil kalde ærgerligt. Hold nu kæft, mand. Hold nu kæft, det kan jeg godt nok ikke have. Så vi smider den her runde, fordi vi får et failed knife kill og har en AFK. Han planter bomben, har ingen idé. Burde vi skrive det, eller regner vi med, at han kommer tilbage og clutcher rundt den her med? Det kan jeg næsten ikke mentalt overskue det her. Sikke en måde at tabe på. For helvede. Fuld sparrunde her. Vi har Deagle og Nate. Selvfølgelig Kevlar. Men ellers bare Deagle og Nate her. Prøv lige at køre lidt budget. Og se, vi kan være heldige. Jeg kan også se, at min mates kører også eco her. Så lidt budget build her. Og så forhåbentlig... Er der en, der kommer ud over herop? Eller, nej, det er sgu min mate, der hoppede op. Spændende. Så det er B, eller hvad? Min mate... Hvor er han? Hvad? Det der, det er kraftedme lækkert. Er der flere egentlig? Der kunne godt være flere. Hvordan fanden kommer jeg derud? Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan gør jeg det? Jeg skal rundt om, ikke? Der kunne godt være en herinde. Okay. Jeg skal bare lige... Nej, hvordan gør man det? Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvordan man kommer derop. Er det sådan? Nå, okay. Okay. Og bomben er plantet, men hvad er det? Er det A eller B? Det er B. Pis. Okay, så har vi smidt den her, men jeg saver. Nej. Okay, yes. Sorry, Veronica. Jeg saver den her. Hold da ferie. Ja.
Sygt nok, vi får faktisk dræbt alle terroristerne. Både mig og min mate er tilbage, men det er en tabt runde. Men vi fik gjort præcis det, vi ville, og det var at køre en eco, hvor vi fik samlet bedre våben op. Så nu har vi en AWP. Jeg tror, ham der vil meget gerne have et våben. Det får han ikke. Okay. Jeg går ud fra, at jeg får 27 flashes i hovedet, som jeg plejer her, men jeg tager det som en mand. Ingen flashes, så det er en... Er det en base, eller hvad? Det er det. Vi er 4 på A, for helvede. Øverst. Det er 100%. Vi er ingen på B. Jo, vi er 1 på B. Okay, det er godkendt. Vi er fandme 1 på B. Hvordan burde det så kigge ud her, måske? Yep. Jeg kaldte den selv, og så dør jeg. It is time, ladies and gentlemen. It is time. Det er tid til, at jeg laver clutchbladet, som jeg gjorde sidste gang. Og det er at gå herhen, og lige snart vi kommer hen, så bare lige... Don't make a lot of noise. Nej, jeg har skiftet keyboard. For helvede. Vil du ikke nok stoppe med det? Hvordan fanden får jeg det ned til dansk? Det kan jeg ikke, eller hvad? Jo, okay, hvor er... Never mind. Nej! Altså, ja, så står jeg og gokker den af med mit keyboard her, og i mellemtiden, så bliver mit hold bare masseslagtet herovre. Det er rigtig lort der. Tak. Lort, mand! Det værste, jeg føler faktisk 100%, at vi sagtens kan vinde den her. Altså, ingen problem. Ingen problem. Jeg skal bare have anskaffet mig et eller andet våben, der er lidt mere brugbart, og så kan vi nemt... Altså, hvis vi for eksempel vinder første runde, som T, så kunne jeg sagtens se os få det her... Altså, vendt om. Au, den sad godt nok, den der. Første runde som T, det er det her, jeg snakker om. Det er vigtigt, at vi får noget momentum her. De har dobbelt så mange runder, som vi har. Men jeg tror på momentum i det spil her. Jeg tror på, at... Jeg skal bare lige have nogle webs. Men jeg vil hellere defend med AWP, end jeg vil angribe med den. Og det er trods alt mit bedste våben. Så det kan godt være, at dem bliver svære. Okay, han piller en der med pistol. Fremragende start. Han planter allerede. Det var fandeme hurtigt. Godkendt. Jeg tror, jeg skulle have sigtet der. What? Jeg fik ham der med headshot rundt omkring søjlen. Jeg skød bare sådan lidt lollet for sjov. Jeg tænkte ikke, at... Hold da op, den der til gengæld. Den sigtede jeg på. Okay. Det er det der, jeg snakker om. Det er det der momentum. Ikke en af os dør. Problemet er så bare, at... Jeg vil jo rigtig gerne tage et våben fra dem, men nu når de er bagud, så køber de ikke nogen våben selvfølgelig. Så måske jeg bare skal være tålmodig og nappe et fra mine mates. Jeg tror bare, jeg kører nades. Jeg kører nades som mates. Jeg nakker en shotgun eller en AK fra mine mates, hvis de skulle dø. Så det er rigtig fedt det her. Nu skulle vi altså gerne pille en 2-3 runder her med noget momentum. Vi løber godt nok akkurat samme vej igen. Det kan godt blive lidt risky det her, hvis vi løber ind i en, der har nogle nades og en shotgun også, eller et eller andet lækkert. Lad os se, hvad det ender med. Okay. Det ser faktisk ud til, at vi får lov til at lave præcis det samme nummer, som vi gjorde første gang. And I will take it. Vi har en mate her med shotgun. Vi skal lige passe på shotgunen, at den ikke bliver nakket. Der døde en med AK. Det var faktisk det værste, der kunne ske. Heldigvis så får jeg den samlet op. What? Der var en kugle i. Nej, jeg fik ham med brandgranaten. Han var lukket inde der bag disken. Episk. Episk. Sindssygt der. Hvor er den sidste? Alright. Vi er 4 i live. Sindssygt. Og jeg fik samlet en AWP op. Han får en. Han får en med en scout, faktisk. Han dræber en med en scout, ham. Det er jo den her. Sygt nok. Okay, men jeg har fået en AK, og vi har sygt momentum her. Det er det, jeg snakker om. Det var 2 runder. Nu skal vi gerne lige have den tredje også her. Må ikke de har nogle webs nu? Spørgsmålet er, altså nu har jeg også lyst til at gå af bare for at prøve noget andet, men hvis de rent faktisk har råd til nogle webs. De har ikke råd til AWP vel, når de har tabt de første runder. Så skal de i hvert fald have, så skal man have spillet godt, ikke? Men A er bare træls at komme ind på, hvis de netop har sniper. Okay, men lige nu ser spillet lidt anderledes ud. Vi piller nogle runder her. Vi har noget momentum. En god nade, der.
Og rigtig god nade. Wow, og min mage løber lige igennem den. Igennem smoken der. Han har 2% ham den ene. Er den her stadigvæk? Nå nej, er det ikke noget med, når man smider røggranater? Så, jeg synes, jeg så en kommentar på min video faktisk, at røggranater, de kan stoppe... de kan stoppe ild. Det er ret sindssygt. Kan der komme ind der, men de fik ham. Og lige lukket af der. Sygt, jeg fik en med granaten der sidste gang. Det er lækkert det her. Så får vi lige lukket af der. Ja, lige nøjagtigt. Jeg skulle lige sige, kan man godt nok se igennem det der lille... Jeg tror ikke, jeg løber ud den der vej nu, fordi jeg vil ikke miste mit våben. Så jeg løber den anden vej. Jeg skal godt nok tage fart på her. Jeg dør her, gør ikke det? Åh gud, jeg dør. Åh! Jeg tog i hvert fald noget skade. Godt nok. Så stadig AK. Nu gjorde vi præcis det. Altså, jeg snakker det ind i eksistens. Kan I mærke det? Jeg sagde, at vi havde brug for det der momentum. Jeg sagde, at vi havde brug for at tage de her 2-3 første runder. Nu er vi der. Har taget de første 3. Og jeg er bange for at gå af. Jeg har så dårlig fornemmelse med A. Men det er også nødvendigt, fordi nu har vi gået B 3 gange, og må ikke de efterhånden sender flere og flere mænd hen til B. Men hvis de har en AVP ude på A nu, så kan det blive en rigtig træls sløj omgang. Okay, de er ude nu, så jeg går ud fra, at jeg kan komme ud uden de store problemer her. Oh, der er 80 på ham. Han dør der med shotgun, lækkert. 88 skade på ham. Kommer ind her til højre. De flasher ind. Double flash ind. Molotov ind. Den lækker tålmodighed med hans aim er desværre... Jeg ved ikke. Han må have fået krampe i hånden eller et eller andet. Måske han sidder og gogger til et eller andet på hans second monitor. Veronica med deaglen her overholder fuldstændig vores aftale. Åh, Veronica. Hvor er det sindssygt. Nej, det gjorde hun sgu da ikke, fordi hun skulle spille Dual Berettas. Nej. Sygt headshot, du lige får der, men desværre... Du skulle have været lidt mere aggressiv på at defend. Fuck, jeg gad godt købe en AVP lige nu, mand. Åh, hvor er du gal, jeg gad godt købe en AVP. Okay, så gik vi af, og så slap momentumet op. Klassiker. Jeg synes egentlig ikke, det var fordi de havde psykopat webs, men det var egentlig mest ham der stod under halvtaget der overraskede mig lidt. Okay. What to do, what to do. Men der kommer en molotov igen her, vi lige skal passe lidt på, det gør der. Okay, der kommer faktisk 2 granater, der kommer også en HE. Okay. Au, for helvede. Var det en scout, eller hvad var det? Det så I ikke. I så det ikke. I... Hvordan fanden kommer man igennem her? Okay, bra. Stærkt. Vi tager faktisk en runde der. Stærkt, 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 stærkt. Jeg er den eneste på B den her gang. Det tror jeg ikke kommer til at gå godt. Så vi har border faktisk mission her og går af. Tålmodigt. Sniger os, så de prøver at komme ud på site nu. Jeg har en mate bag mig, der tramper alt, hvad han overhovedet kan. Det er så smukt. Ja, men larm lidt mere, mate. Det gør du bare. Smukt. Det vil være fedt, hvis I kommer og hjælp. I kommer bare og hjælper, når I sådan føler, at tiden er ved at være inde. Til det. I kommer bare ud og hjælper, når I synes, at tiden er ved at være til det. Oh my god, et kæmpe chok. Satans, man. Please, den her skal vi have. Nej, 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 nej. Ikke dø. Okay. Det var vist nemmere sagt end gjort. Der kommer Veronica. Med deaglen. Jeg har lost den her. Den her runde i hvert fald. Okay. Jeg synes, jeg gjorde min ting. Kom ind bagved. Jeg havde kun en deagle at gøre godt med. Jeg får en. Skader en anden. Prøv at gøre min ting. Satans. Jeg tror, vi er tilbage til Negev. Jeg ved ikke. Altså, den er jo egentlig bedst på sådan en kort, medium afstand. Jeg skal aldrig nogensinde være langt væk med den. Vi er nødt til at prøve at få den til at fungere her. Måske faktisk A og så hoppe ud over. Ikke A igennem porten der, eller hvad fanden det. Nu kender jeg ikke termerne på den her bane. Jeg har bomben. Men måske her, hvis man hopper ud herop, så er man ret tæt på dem. Det kan også være, at vi bare skal afvente dem her. Hvis vi kan snige os her. Der er nogle gange, de kommer op.
Okay, så. Masser af nades derude, masser af aktivitet. Men kun fra deres hold. Vores hold er gået B. Wow, tålmodighed betaler sig. Vil vi hellere have den her overhovedet? Ja, det vil vi vel. Men nu ved de ligesom, jeg er her. Men de er ude og lave en masse larm på B, tror jeg. Det her, det er ret nice. Wow, de piller to derovre. Vi burde chill her. Jeg ved ikke helt, hvor jeg skal placere mig. Men jeg kan godt høre, når de diffuser, ikke også? Stort, mand. Han får en af dem, der er på vej hårdere. Der rotater hårdere. Vi kan godt høre, hvis de... jeg kan ikke se dem, hvis de diffuser. Oh my god, jeg beskudt i røvhullet. Jeg kan jo ikke se dem, hvis de diffuser. Ej, det er en dårlig firegranat. Det er sat med en dårlig firegranat. Men jeg holder dem tilstrækkeligt. MVP for sat bomben. For kørt runden igennem. Det er ikke smukt, men den er der. Den der brandgranat der, den var sat med. Det var en presset granat, men... Den brandgranaten kunne have... Altså, lad os sige, at bomben havde 5 sekunder mere på sig. Så kunne brandgranaten have vundet det. De kunne selvfølgelig have løbet op ad trappen der i tårnet, men... Jeg føler faktisk, det her er en elendig idé, fordi nu har jeg gjort det her spil en gang, hvor jeg ventede på en, der kom snigende ind her, som bare blev headshottet, så jeg tror ikke, det kommer til at ske igen. Okay, men de prøver at komme ud B, kan jeg se. Hvis der er en, der har en sniper her, så er jeg bare død. Og jeg kan ikke ramme nogen på afstand med det her lortevåben heller. Han missede! Han missede brandgranaten. De kan ikke rigtig komme ud, ser du til. Nej, lad nu være. Jeg vil sætte så meget pris på, at du ikke larmede, okay? Ja. Åh, kom nu! Det er altså ikke meget, jeg forventer af jer. Det er det altså ikke. Lækkert headshot der, fy for helvede. Gay, den her, den tager vi. 4 mod 1. Hvis vi taber den her, så omdøber jeg mig selv til Veronica. Så tager jeg til Numolo. Den er rigtig fed, den AVP der. Det er faktisk ret billig skin, er det ikke det? Oh, shit. Okay. Nu må du uno her. Til trods for challenge. Ja. Yeah. Jeg tænker bare, at det er en give igen. Prøv at se, om vi kan få bedre våben. Den er bedre end Deagle'en jo. Altså, hvis vi kan komme ind for rimelig afstand. Lige snart de kommer for langt væk, så er Deagle'en bedre. Vi køber også en Deagle. Fordi det kan være, at vi får brug for det der ene langskud der, som Negev'en altså ikke rigtig kan hjælpe os med. Ej, man kunne sgu da hoppe op lige her. Dengang jeg havde problemer med at komme op efter det våben der. Okay. Der skulle gerne ligge nogle webs her. I hvert fald et. Det kan være, det er blevet taget. Okay, det var et lille våben. Det var nederen det der. Prøv lige så, om vi kan få lidt damage. Okay, det er virkelig nederen det her. Vi er sådan lidt trængt op i et hjørne her. Har vi en mand indenfor? Overhovedet. Wow. Okay, han fik ham. Vi har ikke nogen herinde. Wow. Der er død, så vi har stadigvæk bomben. Shit, jeg er nødt til at hjælpe. Han står bare heroppe og flækker dem. Han står bare deroppe. Og spiller helt flække gameplay. Er der et våben her? Hvad er det der? En shotgun. Altså, jeg kan godt lide shotgun. Han går B, jeg bliver nødt til at hjælpe. 2-2. Det var lidt sent, jeg så, han rotated. Jeg må gøre, hvad jeg kan her. Gik du op? Ja. Åh, det var lidt sent, jeg så, han rotated. Altså, I er godt klar, hvis vi vinder den her runde, ikke også? Så står det lige pludselig lige. Der er en med AWP herude. Det var der i hvert fald. Overvej, om jeg hovedet skal
skifte våben her. Det gør jeg. 7 sekunder. Okay. Han går ikke rundt om. Han går ikke ned. Åh, det er frækt, det er frækt, det er frækt. Det er Veronica. Hvor er det frækt? Nej, der gem dig. Gem. Ja, du behøver ikke være aggressiv. Du behøver ikke være aggressiv. Det der. Nej, hvad? Nå, han havde ikke kæt. Han havde ikke kæt. Var det ikke lige før, han kunne nå det uden kæt? Jeg var sikker på den der, altså det var virkelig pinligt det der, jeg gjorde ingenting. Eller jeg fik den ene og pressede den anden, men sygt, han havde ikke kit. Veronica uden kit. Vildt nok. Veronica altså også spiller sig godt op her på en anden plads. Er det et godt game det her, mand. Hold kæft, jeg håber jeg liker den her video. Og smid den der kommentar, hvad jeres yndlingsvåben er, fordi det her det er en banger. Og det er ikke der mange, der skriver AWP. Jeg tror faktisk også, der er mange M4 eller Colt, eller hvad fanden den hedder. Okay, de har hørt mig. Jeg glemte at snige mig. Jeg får en granat i hovedet nu. Det kan jeg mærke. Oh my. Hvad er det? Det er en M4. Den kan ikke ramme. Jeg har... Jeg fik ikke købt den der deagle der. Så jeg kommer ikke til at kunne ramme ham herfra. Nej, nej, nej. Åh, han døde heldigvis inden. Han døde inden. Det er godkendt nok, det der. Kang. Jeg er alene. Hvor er bomben? Jeg har lang tid. Der er masser af tid. De kaster bomber op. Jeg sniger mig her. Der er masser af tid. Der er masser af tid. Men må ikke de 100% forventer den her. Ah, okay, masser af tid. Nu er der et halvt minut. Og jeg skal også hen og plant. Der skal faktisk fart på her. Ah, jeg har sådan okay tid. Men jeg skal ret hurtigt hen til bomben, hvis jeg ved, hvor den er overhovedet. Den er hen ved site. Perfekt. Ja, okay. Rammer ham for 9. Prøver mit bedste. Øverst. Altså igen, jeg får en med min negev. Det er en op og bakke kamp med de våben der. Gør hvad jeg gerne er. Kæft en tæt kamp, man. Wow. Virkelig en close one, det her. Åh, skal vi prøve bæren nu? Lad os prøve den. Skal vi forvente, at de stadigvæk kaster den der molotov hver eneste gang? Er der en, der simpelthen er så, har så meget disciplin, at han hver runde får kastet den der molotov? Nope. Not this time. Husk at tjekke det her lortespot her, hvor jeg kan finde på at sidde som en ren noob. Var der ikke en her, eller hvad? Jeg kan simpelthen ikke... Den der negev, ikke også? Wow, ydmygelsen, den bliver, altså, lige pludselig en realitet. Vi smider det helt på gulvet her til sidst. Jeg har ingen af mine mate. Jo, han har økonomi, ham der. Okay, nu bliver vi nødt til at lave et hero play her. Jeg er nødt til at lave et hero play. Jeg prøver at være helten her. Det kræver, at han køber noget, ham der. Jeg kører Deagle Nades den her gang. Og... AK. Ja, AK. AK kunne jeg godt fuck med. Så ærligt talt. Ja, jeg følger bare ham her nu. Jeg bliver nødt til at få et våben til de sidste par runder her. Det her, det tror jeg umiddelbart er min bedste mulighed. Det er bare at følge ham. Og så må vi se, hvad der sker. Nemlig. Hvad med godkendt det der? Hvad gør vi så? Går vi B? Går vi site? Der er kun én død. De er simpelthen sejt og forsvarer hele lortet. Okay. Uh-oh. Here they come. Jeg rammer ham virkelig. Men det er ikke nok. Der.
Det er vores smoke, det der. Wow! Og jeg har en mate der, ja okay. Hvor fanden var det? No, no, Veronica! Nej! Jeg mistede web! Altså ja, vi vinder runden, men jeg mistede web. Det var det, der var hele meningen med runden. Det var, at jeg skulle have et web til de her afgørende runder. Okay, men mit hold har webs nu. Mit hold har webs. Og jeg køber også en gap, bare hvis vi skulle komme i en eller anden nærkamp, hvor den er relevant. Åh, helvede. Okay. Han går side med shotty. Vi prøver åbenbart B igen. Overvej, om jeg skal prøve at... Ej, okay, den vej skal jeg ikke med en gap i hvert fald. Okay. Kæft, det er tæt. Der kommer brandgranaten. Vi får det første headshot. Men han dør også selv lige efter. Vi er ude, vi dør i... Der er en til, der dør. Det er noget helt lort der. Jeg kan ikke ramme skid med den her. Men jeg siger tak for smoken. Jeg siger tak for smoken, min mand. Vi skal have plantet den der bump. Plant den! Tak, tak, tak. Hvem er i orden? Negev er faktisk måske bedre at have i huset, i hvert fald er den ikke det. Jeg ved det ikke. Okay. Så han har styr på apartments, eller hvad fanden det hedder deroppe. Jeg kigger fra side. Ja, måske jeg faktisk burde kigge efter et våben. Nemlig. Jeg har helt glemt, at jeg havde det her våben. Okay, lækker. Så jeg har web nu. Ej, det er sindssygt. Nu kommer det til at stå 14-14, når jeg har web. Fuck, det er lækkert. Han havde ikke set ham. Han var AFK den sidste. Ham havde han moonwalket hen forbi ham. Han havde legit ikke set ham. Wow, et game. Kæft, det er et vildt game, det her, man. Det er virkelig et godt game, der. Yikes, det er et godt game. 14-14. Hvad så, drenge? Hvad så? Skal det være uafgjort? Skal det være sejr? Skal det være nederlag? Den her runde kommer til at afgøre det. Den kommer i hvert fald til at afgøre, om det skal være en sejr. Hvis vi taber den her runde, så kan det kun blive uafgjort eller nederlag. Hvis vi vinder den her runde, så bliver det mindst uafgjort. Den sidder fint, den der granat der. Ej, hvor sidder den bare lækkert! Vi er alle tre slidt her. Vi er alle tre slidt her. Vi er alle sammen slidt her. Det er glimrende forsvar. Glimrende forsvar her. Vi... får ikke rigtig noget til at ske. Jeg synes helt sikkert, at vi skal back the fuck up her, man. Okay. Watch out, der kommer her. Nå, ja okay, der kommer også der. Ah, men jeg vidste slet ikke, hvor jeg skulle kigge hen. Der var altså nogle stykker der. Jeg kunne bare høre steps over det hele. Det var som om jeg var et juletræ, og folk bare gik rundt om mig. Okay. Den der AVP der, den kunne jeg bare godt have brugt. Så havde vi vundet det game her. Så nu kan vi kun spille for uafgjort. Kæft, et tæt game, man. Jeg forstår ikke, hvordan jeg kan lægge nummer 1 med den her Negev challenge her, men that's how we roll. Skal vi have det nu overgjort, eller hvad? Jeg har ikke bomben, men jeg overvejer at lave et hero play. Ja, lige nøjagtigt. Nej, de har kun pistoler. To af mine mates har kun pistoler. Wow. Det bliver et slagteri, det her. Velkommen til slagteriet. De kom ikke ud heller.
De kom heller ikke ud på site. De prøver. Nej, han går sgu B, ham der PSI. Pounds per square inch. Lille smule overrasket over den der udvikling. Ej. Hvad gør vi her? Gør I noget? Gør jeg noget? Vi bliver nødt til at gøre et eller andet her. Okay. Okay. Men I bliver nødt til at gå ud og lave noget larm nu, fordi de har øjnene rettet mod mig. Okay, han er ude nu. Grøn er ude. Perfect. For lige snart de kigger deres vej, så er det, jeg kan komme ud. Nej, jeg har tre kugler, jeg har tre kugler! Hvad? Nej, vi har ikke bomben! Det var ham, der gik. Det var ham, der gik. Lone Ranger B, selvfølgelig. Okay, jeg har 23 sekunder. Hvis ikke vi finder dem alle tre, så har vi tabt her. Ja, GG. Det. Nej, hvad? Var de ikke? Nej, det var os, der var tre i liv. De var kun én. Okay, sygt. MVP'en over dem alle. Og så får vi sgu nu gjort. Det game der, ikke også? Hvis ikke jeg havde haft den her challenge imod mig med at haft den her begrænsning med våben, så havde de sat med fået røve, tror jeg. Anyways, tusind tak, fordi I set den her video. Håber, vi ses i den næste. Fornøjelse, jo.